Hej der, og velkommen til en ny video, hvor vi skal spille noget mere Spider-Man. Det er episode 10. Det er kun blevet vildere med tiden, så hvorfor skulle det ikke blive endnu vildere? Der sker ting rundt omkring byen. Folk hoster, fordi at de har fået den der djævelens ånde virus. Det er ikke den virus, vi har i virkeligheden. Det er noget andet. Men det er i hvert fald ikke så godt. Så vi skal stoppe Dr. Octavius og Martin Lee, som desværre flygtede fra fængslet. Jeg bliver skudt på af alle de der Sable-folk, som er en slags politifolk, men det er ikke politiet, og de samarbejder ikke med politiet, så de er ikke så gode. Den næste mission, den er herovre, og det er Times Square, okay. Lad os se. Spider-Man, here to lend a hand. What up? Thought you might need one, officer. You don't know the half of it. Never seen anything like this devil's breath stuff. Forensics is having a hell of a time. News reports say this is where Otto released Devil's Breath. Might have left some residue I can track. Ja, det var her Dr. Octavius, han slap den der Devil's Breath løs. Så lad os undersøge noget her. Norman Osborn. En bedre borgmester. Åh, på bagsiden selvfølgelig. Den analyserer vi lige. Some residue on this sign. Maybe I can isolate it. Ja, så der er nogle rester af den der Jones on AT rich leader sequence. Bagpå. This looks promising. Åh, det er en af de her. Jeg behøver ikke engang rigtig forklare det, men jeg skal matche de der sorte striber herover ved at komme nogle af de her striber hernede. Og de skal så lægges sammen sådan der, og nu mangler jeg bare den til højre. Det er måske sådan der. Ja, men jeg skal også have den anden. Det må være den der. Og nu har vi så den her. Yes, okay. Det var nemt nok. Succes. Oscorp's modified CPF-1. Definitely Devil's Breath. Ja. Should be able to track the dispersal path now. Okay. Trail goes in a few directions. Ja, ja, så kan jeg se. To find the right one. Der er flere forskellige retninger. Jeg starter bare med den her. Kun en af dem er rigtig. Spørgsmålet er, hvor langt. Det er her. Sporet, det stopper her jo. Så det må være den forkerte. Vapor trail heads up that building. Ja. Ah, det er jo over det hele. Okay. Time to go up. Sådan, den her, den går bare op på bygningen, så jeg tænker, at det er den rigtige. Trail leads down into those vents. What was Otto doing up Finde here? Det her. Should be a door or an access hatch around here. Jeg tror det hernede. Det vil give god mening. Well, this is moody. Det er Ottos skjulested, står der. Some way to hit the lights. Så skal jeg måske lige skyde noget strøm på. There be light. Sådan, så kom der lys. Nemt. Was Otto using this as a staging ground? Chaos of the prison break would have been perfect cover to move in. Looks like Otto's been studying Sable's tech for weaknesses. Ja. Yeah. Det skal lige siges, at de der Sable-folk, de der hvide dragter, som går rundt og skyder på mig, som har overtaget politiets opgaver, de vil sådan set gerne stoppe Martin Lee og Otto, eller Octavius, som vi også bare kan kalde ham. Men de gør det på måder, som ikke er de rigtige måder ifølge Spider-Man og politiet. Så vi er imod dem, men vi har sådan set det samme formål, næsten. Det her, det er en optagelse. Norman. Feel like I can't turn around without seeing his face. Otto, han hader ham der Norman. The man behind the mask. Okay. Hvad er det der derovre? Otto's rage is driving him. The neural interface is exacerbating it, but his hate is genuine. He'll destroy the whole city to hurt Norman. Yeah, det er ikke så godt. Der er et kort her. What's this now? Otto must have used this map to plan, but it's blank. Unless there's something here I'm missing. UV lampe. Huh, nothing happened. Nå. Den der UV-lampe, den kan få nogle ting til at komme frem på det der kort, så jeg skal finde ud af, hvordan vi tænder den lampe. For at se hans planer. Nå. Derop. Sådan. Så skal den bare lige have lidt
elektrisk chok. Yes, så kom der UV-lys. Hidden markings. Fedt. Otto's tasked the villains to destroy Oscorp holdings throughout the city. Åh, okay, så kan jeg se alle de her forskellige dele. Det her, det er den første. Please going after the Devil's Breath anti-serum. Using something called Icarus? Hmm. Og herovre. Seems like the last stage of the plan is a direct assault on Oscorp. De vil gerne angribe Norman Oscorp og alt hvad han har. Scorpion must be trying to poison the city's reservoir. Another Oscorp-owned property. De vil blandt andet forgifte vandforsyningen i byen. Rhino's targeting Oscorp's shoreline properties. Which is he hitting first? Det kan godt ende rigtig voldsomt, det her, tror jeg. Den der kasse, den har jeg ikke kigget. Hello, Spider-Man. Det er Otto. We've never been properly introduced. I'm Otto Octavius. There is no Icarus, is there? No. Martin needs no assistance to secure the anti-serum. Icarus was a ruse to get you into position. Into position? Huh? Oh crap. Er det en bombe? Ja, det er en bombe. Heldigvis så var jeg hurtigere end bomben. Det der var vi ikke hurtigere end til gengæld. So refreshing to work for a man like Octavius. Backup plans for his backup plans. Det er så fedt, hvordan spillet startede med, at man kæmpede mod almindelige bøller, og nu kæmper man mod superskurke. Det er det, jeg mener med, at det bliver vildere og vildere. Traffic's rough. Listen, Lee's gunning for the anti-serum. We need to find Oscorp's Devil's Breath lab before he does. On it right now. Pulling every building permit in the city. If there's a record of the lab, I'll find it. That's great. Okay. Skønt. Talk soon, MJ. Det er ikke det bedste tidspunkt at snakke telefonen, det der. Åh, hvad sker der her? Det er Electro. Jeg vil gerne blive fri for det der. Trap failed. Soften him up. Time for plan B. Hvad plan B? Plan B lyder ikke rart. Oh, vi undslap. Here we go again. Nu skal vi kæmpe mod ham der idioten. Oh, det der kunne jeg ikke. Hvordan? Jeg tror ikke, jeg kan slå ham uden... Jeg kan ikke gøre det uden at få stød, så jeg skal nette ham til. Net, og så gør vi sådan her. Ja, ja. Det er den rigtige måde. Men hvad nu? Crap. Åh, det gjorde næste der. Åh! Hvor er du? Jeg har jo ikke mere net jo. Det er jo det, der er dumt. Men jeg skal ødelægge de der transformere. Sådan der. Ja, okay. Det er fordi mit netangreb, det skal genoplade efter jeg brugte. No, Adrian, it's me, Spider-Man. What are you babbling about? Nobody ever gets my jokes. Our long queue ends tonight, insect. Kom her, mester. Sådan, så kan du lære det. Ja. Ej, jeg synes ikke, du skal knuse mig. Det vil ikke være særlig fedt. Det er sgu da svært, når der er to gigantiske skurke efter mig. Nu kan jeg gøre sådan her. Jeg skal også hele tiden undvige, fordi holy crap, de er hurtige til at angribe. Crap. Jeg undvig. Det er sindssygt svært det her. Jeg kommer også så meget til at dø af det her. Okay, nu gør vi lige sådan her. Bum. Undvig. Og nu gør jeg stor skade. Come on. Også på ham. Bum. Ja. Det er perfekt det her. Jeg er fuld liv igen. Nå, okay. Så ham fuglen, han skal lige have pusen igen. Og de der, de skal også lige udlægges.
så jeg ikke bliver ramt af det der irriterende strøm. Sådan. Det her, det er den voldsomste mission, jeg har været på indtil videre, tror jeg. Wow. Lige i dit fjes. Boom. Undvig. He doesn't stand a chance. Hvad? Er de ikke færdige nu, mand? Dødmester. Au. But I don't think you guys are assessing this situation accurately. Herovre. Kom nu. Kom nu. Det der, det gjorde Nash på mig, er sikker på. Åh, det der gjorde også Nash på mig. Væk med den der. Good. Ja, de kan ikke klare så meget mere nu, tror jeg. One down, one to go. Ja, så det var den ene. Fedt. Vi har fået Electro. Vi skal bare lige have ham her. Du skal lige have en knytnæve og noget andet i dit fjæs. Come on. Kan jeg gøre? Jeg kaster den der tilbage på ham. Ja, ja, det er det, vi gør. Sådan. Nu dør han. Pow. Åh, det var voldsomt, det der. Så er politiet på banen. Men hvad med Electro? Han ligger stadig der, jo. What's happening? Electro's been grounded. Spider-Man, I presume. If you really cared about this city, you'd be helping me expose Osborn for the criminal he is. By killing innocent people? I would have restored the power. You're sick. You need help. I have all the help I need, and we will not stop until Norman gets what he deserves. De vil ikke stoppe før Norman har fået hvad han fortjener. Altså, jeg ved godt, ham der Norman, han er ikke en tip-top fyr, vel? Men problemet er lidt, at Otto, han vil stoppe Norman ved at dræbe uskyldige. Og det er jeg ikke fan af. Just need to catch my breath. Ja, vi skal også lige have en slapper. What time? Oh man. Åh, vi har så over os. Prøv lige at se byen. Den brænder bare. Vi springer videre til næste mission, og inden da, så har jeg lige skiftet kostume her, eller dragt. Åh, hvad er det der? Han skal lige holde så langt væk fra mig. Det er Scorpion. Det lyder ikke rart. Damn it. What did he inject me with? Wow, okay, han har rent faktisk spidet mig med noget gift eller noget andet. Åh, hvad sker der her? Wow, what the? Vi hallucinerer. A sea of poison? Can't be. This can't be real. Must be the poison. But I can't take any chances. Jeg skal højere op. Can I get to higher ground and analyze whatever he injected me with? Jeg tror, vi hallucinerer, fordi selvfølgelig er New York ikke blevet oversvømmet af gift. Det håber jeg i hvert fald ikke. Okay, lad os komme herop. Bum, bum, bum. Skal op på den der bygning. Need to analyze the neurotoxin, so I can create an antidote. Åh, vi skal have en modgift. Scorpions, ja, det er det der igen. Bum. Og bum. Ja, den sidder lige skabet, den der. Den der plus den der. Ja, ja, man skal bare lige tænke sig om, så gennemskuer man det ret nemt. Hallucinogenic neurotoxin. My brain will create nightmares that my body thinks are real. Ja, så det er sådan en neurotoxin, som gør, at vi hallucinerer. I have to create the antidote fast. First, I need a natural steroid. Prøv at se, giften den kommer højere og højere op. Det skal jeg virkelig ikke ramme. There's the greenhouse. They clipped Alba. Should be inside the greenhouse. Vi kan lige nå det måske. It can be both. Doc? What? Nu er vi et helt andet sted. Nej, hvor er det underligt. Når vi på vores arbejdsplads jo? Eller ikke helt. Just the hallucinations intensify. You can get through this. Hmm. Doc?
Yourself. Hvad er det her? Like I did before the neural interface affected my mind. My obsessions were always there, but the interface allowed me to fully embrace them. Det er meget mærkeligt. I have to fix this. Fix you. Somehow. Hvor nu? Også de der klokker, det er jo her uhyggeligt at høre på. Yes, yes, you're sorry. Hallo, Otto, kom nu. Åh, en blomst. Fedt. Ja, det er sindssygt, det her. Ja, så... Wow! Okay. Ja. Og vi ramte den jo. Scorpion har ringet til mig simpelthen. Det skal han lade være med. Oh my god! Jeg er tæt på at ramme det der gift. Det er fuldstændig vanvittigt, det her. Forsvind! 200 meter igen. Og vandet, det stiger stadigvæk. Kom nu, jeg skal derned. Det skal gå stærkt. Sådan der. Jeg ved, om jeg overlever det her. Fordi holy crap. Men var det det? Nej. Nå, nu er vi tilbage ved kontoret. Der er Otto så igen. Just as you were too late to help me. The parts of myself det er pænt spooky, det her. You helped me break those chains. Sygt. Jeg skal lige lave parkour over det her. You never help anyone. Nice. Suffocating me? No. My gene. There it is. Det her, vi er her nu. Det må være antidoten, det her. Nå. Der kan man bare se. Selvfølgelig kollapser det hele sidste øjeblik. Now I just need to mix up the antidote. Looks like I'm headed back to the lab. Ja, tilbage til kontoret. Scorpion igen. Hvor er det sindssygt der. Vi skal nok klare den, venner. Bare rolig. Jeg tror på det. Vi skal bare ikke lige... Vi skal ikke ramme til den der kæmpe skorpionhale igen. Fordi det er ikke særlig rart. Det er mærkeligt at se New York på den her måde. Det er ikke lige sådan, man kender det. Okay, jeg skal bare lige igennem den der. Ja. Det mener jeg ikke, det der. Nå, jeg kan stadig nå. Okay, jeg troede lige, jeg døde. Holy crap, vandet er der. But I'm running out of time. I need to mix the antidote. Ja. Hvorfor går han helt casually? Han er helt afslappet nu. Finally. Nå. The rip. Igen kollapser jeg lige før målet. I think not. You're in my domain. Hvor er det sygt, jeg troede lige vi havde den. Trying to steal my genius. Everything that happens now. Oh, han er der igen. What? Are you even real? Kan jeg nakke ham? Au. Lam, Scorpion med net og gadgets. Okay. Her, tag noget net. Og tag min fod. Nå, jeg følger bare efter så. Come on. Hvad er det der? Okay, så nu er der sådan 10 af dem, eller hvad? Bring it on. Au. Hvordan overlever jeg det her? Okay, det var en. Den var faktisk ikke så svær. Jeg tror bare lige, vi skal nette dem til. Det var to. Hvor er de andre? Der stod en herovre. Au! Alt det der gift, de kaster efter mig, det bliver sgu ikke hængende. Det var tre. Okay, jeg skal ikke bare angribe den sådan der. Så går den bare mok med sin hale. Forkert. Dø. Sådan. Det er fire. Og fem her.
dø nu. Åh, den gad så ikke lige dø der. Bare lige gør sådan der. En til tilbage. Og det er den, der er der. Den får lige en afslutter sådan der. Prøv at se der, det er fedt. I can barely stand up. There's the equipment I need. Det var dem alle. Det her, det er den mærkeligste Spider-Man-video indtil videre. Finally. Men det hele blev lige samlet, det er smart. Okay, nu har jeg vel antidoten, ikke? What? Where'd my suit go? Pæne underbukser egentlig. I think I took decontamination a little too far. Han er til gengæld rimelig veltrænet, ham Peter Parker. Det skal han jo også være, han er Spider-Man jo. Så let's just go ahead and forget that ever happened. Yep. Jeg overlevede sgu. Stor succes. Så kan vi forhåbentlig gå videre med at redde byen. Og vi skal hen til Feast, kan jeg se. Okay. På med det normale tøj. Der har vi May. Until Miles gets back, the best thing we can do is keep everyone fed. Oh, Peter, it is so good to see you. I lige måde, Tante May. How are you? I'm good. How are you holding up, May? Good, but busy. Oh, let me go. Ja, hun har jo fået den der smitte med djævelens ånd. Så folk går rundt og hoster. Didn't you tell me something once about accepting that I'm human just like everyone else? You and Ben. Masters at turning my own words against me. I am fine, Peter. Just a little rundown. Where's Miles? Could he help? No, oh, he is. He's off picking up medical supplies from the relief center. It's amazing how quickly we go through antibiotics. Okay. You stay off. Ja, fordi alle er jo syge, så de er også nødt til at bruge antibiotika, og det løber de jo tør for på et tidspunkt, tænker jeg. Give me a chance to nurse my wounded Parker pride. Yeah, it's the telephone. On Miles, answer. Don't make me worry about you and May. Miles, han skal også lige... Okay, han er okay. Jeg var lige bange for, at han var kommet til skade eller noget andet. Hvad laver han? Han kan sgu ikke kæmpe mod de der. I can't turn back. Beast needs those antibiotics. You hear the sound his head made when the big guy... Yeah. Like a bug on a windshield. What's that? Ooh. Need to distract him. Hacking app should work. Jeg kommer helt sikkert til at blive opdaget. Hvordan kommer jeg? I might be able to hack that. Jamen hack hvad? Okay. Han siger... Nå, den der. Okay. Distract him. Den der hacker jeg lige. Got a few seconds. Sådan. Så han forvirret, så kan vi lige smutte forbi ham og håbe ingen kigger. Der er en der opdager mig nu. Åh! Jeg kan se, han er lige derovre. Han var ekstremt tæt på at opdage mig. Men det gjorde han så ikke. Den der skal lige hackes. Hack. Sådan, så smutter jeg bare lige venstre om. Smart. Give us the location. More supplies over there. Need to get past these guys. Okay. Så kan han kigge på den. Og jeg smutter lige forbi dig. Åh, der kommer en der. Åh! Nå, jeg blev opdaget. Simpelthen. Det er jo, hvad der kan ske. Heldigvis skal jeg ikke starte forfra. Jeg starter bare lige her. Okay, kig på den der. Så går jeg nemlig den her vej. Og så er der en eller anden drone der. Godt. Det var meget tæt på det. Er der antibiotika her? Eller ikke her? Jeg løber lige ud og bliver opdaget der. Det er også svært at holde øje med det hele. Så sniperen, det var nok ham, der opdagede mig. Okay, dronen. Hvordan
Hvordan kommer jeg forbi den der sniper-sigte? Det gør jeg sådan her. Åh! Okay. Sindssygt. Men vi er slet ikke færdige her. Overhovedet ikke. Der er noget der. Amoxicillin. Perfect. Ja, det var lige hvad vi skulle bruge. I gengæld så sker der noget der. Er det ikke Rhino? Jo, det er Rhino, det der. Found the exploding bulldozer. Supply routes on schedule. Now! Han er så sindssyg. Gentlemen, I apologize. My associate is inelegant. Ja. He doesn't understand the fine art of persuasion. Åh, det der, det døde han vist af. Jeg tror det er bedst, vi bare skrider herfra, fordi Miles kan ikke rigtig gøre noget, som det er lige nu, mod Scorpion og Rhino. Han er jo ikke Spider-Man. Oh crap, de har opdaget, at vi er her. Jeg skal væk nu. Jeg skal væk hurtigt. Ja, tid til at gå væk. Skjul dig for Rhino og slip væk, står der. Åh, det kommer jeg... Ja, der bliver jeg opdaget. Det... Ja, heldigvis når man ikke at se, hvordan vi dør en grusom død. Men jeg skal lige være lidt mere forsigtig her. Oh! Hvordan... Maybe I can sneak beneath him. Come out. We are having sådan. Åh, det er nøjeren, jeg er tæt på. Smid her. Yep, han går lige over mig. Hvor er han? Åh, han er det. Kan jeg, er det sikkert at gå op nu? Han står lige der. Okay, han er gået. Op med os. Ja, er det den rigtige vej? Det tror jeg. Åh, crap, en kasse. Play no games with me. Seriøst, hvordan slipper jeg igennem det her? Åh. Jeg tror ikke bare, jeg kan gå frem lige nu. Ser han mig nu? Det gør han ikke. Så kan jeg måske snige mig den her vej. Det her går ikke. Jeg kan ikke hoppe over den her nemlig. Han kommer til at blive opdaget. Okay. Så I var tæt på, jeg var. Så skal jeg herover. Ja. Det er nemlig meget tæt på. Dernede. Ja. Oh crap. Oh crap. Ikke den vej. Eller også skal jeg gå den vej. Jeg går den vej. Åh, han er lige der. Hvor skal jeg hen? Jeg hacker lige den der, så han fokuserer på den. Og så må jeg bare lige skynde mig. Håbe, at han ikke vender sig om nu. Please ikke vend dig om, Rhino. Godt. Ja, han skal... Vi skal gøre et eller andet for, at han får det her væk, så vi... Okay, han kommer her, og så udlægger han kassen. Perfekt. Og han kan ikke se mig, vel? Skønt. Frem, frem, frem. No, no! Han er lige der.
Yes, så er han sur også ikke. Gates of Goose! Åh, ninja-agtigt. I hate Gates of Goose! Jeg tror ikke, Rhino er særlig intelligent, men han er til gengæld meget stærk. Det var lige ved et hængende hår. Teknisk set, så døde jeg jo kun 0 gange, fordi... Se, jeg lever. Eller noget. Get off me! Just give us the wall! Give it us, man! Spørgsmålet er, om Miles skal tage sagen i egen hånd. Hey, leave him alone! Åh, han er modig. Meget modig. Big mistake, kid. Hvad gør vi? Miles kan sgu da ikke tage de der to. You can't just push people around like that. Or what? Like this? Det er forresten fængselsfanger, der er sluppet løs det der, så... Det kan være, det er mordere. Og det tror jeg faktisk, det er. What the hell is he saying? Not gonna be saying anything in a second. Nice, man! Det var det, Spider-Man lærte ham jo. Whoa. You want a taste? Wow, han blev imponeret. Nah, I'm good, kid. Hey, I don't want no trouble, man. Fedt. You want a taste? I gotta work on my fight banner. Det var jo meget heldigt, at Miles lige var modig der og klar. Miles? Hey, I've been trying to reach you. You okay? Hey, so don't freak out, but I gotta fill you in on some stuff. Ja. Yeah. Han klarede den. Vi klarede den, og så er den mission gennemført. Incredible work, Miles. Godt. Stick close to Feast. If the convicts get desperate, they may try to raid the shelter. Way ahead of you. Anything else happens here, I'll let you know. Great. Fedt, Miles. Han er sgu nice. Og der er også et spil, der hedder Miles Morales, som handler om Miles, er ret sikker på, hvor han bliver en form for ny Spider-Man. Det kunne være, at prøve at spille på et tidspunkt. Hen til næste mission. Den er til gengæld 4 km væk. Vi skal hen til det vigtige, så vi kan få stoppet Dr. Octavius og Martin Lee og alle de andre onde gutter. Det er Rhino igen. Hvad gør du, Rhino, med dem? Nå. Ja, okay. Pick on someone your own size, Rhino. There is no one my size, Hulk. Det er rigtigt nok, Rhino er den største. Der er ikke nogen større end ham. Hvad gør jeg ved det her? Kan jeg munette Rhino til? Det virker ikke rigtigt, som om det virker. Jeg laver lige en fælde. Eller ikke. Jeg har tænkt mig at vælte den der store træting ned over ham, men det kan jeg godt se, det bliver lidt svært. Ellers så må jeg bare slå på ham jo. Wow. Okay, jeg prøver lige at slå på ham og se, om det virker. Ah. Kan jeg rent faktisk det? Nej, det virker ikke rigtigt. Hvad, skal han så have stået eller hvad? Det virker heller ikke. Okay, nu kan jeg gøre det her? Hvordan får jeg Rhino her? Jeg skal lamme ham, men det virker ikke. Jeg tror seriøst løsningen er, at jeg skal vælte noget ned på ham. Nå, det virkede. Jeg troede ikke, jeg ville ramme ham med den der, men nu kommer Scorpion så også. Det kan ikke blive meget værre. Hvad gør jeg ved det her? Jeg tror, jeg netter Scorpion til, fordi det ved jeg, man kan. Og så kan jeg jo bare slå på ham her. Au. Tag noget mere net. Hvorfor sådan der? Det virkede ikke. Åh. Jeg tror altså, jeg skal lige have Scorpion først. Han er så irriterende. Scorpion! Den må have gjort ondt, den der. Men ikke nok ondt.
Det kommer til at gå så galt her, jeg kan bare mærke det. Vent, hvad nu? Hvis han rammer mig med den der hale igen, så er jeg done. Oh my god. Hvad skete der? Var Scorpion færdig nu? Ja, han ligger bare der. Au. Jeg kan ikke tage en container derovre. Her. Måske. Nej, det virkede ikke. Det ville være nemmere, hvis han bare gik hen under en af de der ting. Kom nu herover. Der. Jeg ramte ikke. Jeg kommer til at dø af det her. Jeg kommer til at dø af det her. Hvad gør jeg? Jo. Nej. Der. Det virkede heller ikke. Hvad når jeg har brugt alle de her muligheder, så kan jeg ikke rigtig gøre mere. Hvad med her? Kom nu. Jeg var så tæt på at ramme ham der. Jeg skal væk. Prøv at se mit liv. Jeg har næsten ikke noget liv. Jeg healer lige lidt her. Holder øje med, hvor han er. Kigger på mulighederne. Han er der! Come on. Det var ikke optimalt. One. Der! Der! Nu er det muligheden! Nu rammer jeg. Sådan. Jeg ramte. Så er det bare tid til at gå mok. Lige sige, det er nok det her. Jeg ramte ham rent faktisk med den der kran. Det var svært. What Octavius will do if he finds out you failed. I failed. Ja, nu bliver de sure på hinanden. Yes, you freak show. Det kan jeg godt lide. Så skal de bare kæmpe mod hinanden og udslette sig selv. Wait, what? Fedt nok. Spær dem ind i en container, hvor de kan have lidt kvalitetstid. Smart. Ja, så vi tager de der superskurke en af gangen. Så næste mission, den er klar, og det bliver endnu mere sindssygt, er jeg sikker på. Men det bliver først i næste episode, så hvis I vil se en ny episode, så smid et like på den her video. Og så håber jeg, at I får en fantastisk dag, og vi ses i min næste video. Hej hej.